fik vi nemlig en ny fører af klassen, Sofie Smed Thomsen, og Royal i tiden 61,95. Men nu skal vi se start nummer 57. Det er Natalie Sammen på Capacity Volcan. Derefter er det Katrine Mern, som holder klar, og nummer 59, det er Hanna Viola Pedersen på Damour van et Dennenhof, er klar i slusen. Og lad os lige med det samme tage en top 5. Det er jo så Sofie Smed Thomsen på en foreløbig førsteplads. Julia Fløjstrup Pedersen nummer 2. Helena Eva Blak er nummer 3. Christina Fobian nummer 4. Og Emilia Kerimar er en foreløbig 5. plads. Men altså, jublen vil jo næsten ingen ende tage, fordi nu blev tiden slået endnu en gang.